Hvad er det lige, du går og laver, mand? Helt ærligt, søs. Altså, helt ærligt. Du kommer bare sådan brasende ind og forstyrrer mig. Altså, det vil jeg fandme ned med en anden gang. Og gør mig klar. Kan du ikke se det? Jeg skal til fest i aften. Helt ærligt, det bliver så sjovt, mand. Og alle mine venner kommer der. Og alle de seje venner, der kommer der. Helt ærligt, jeg har sådan ondt af dig, at du bruger din fredag aften på at læse. Så meget ondt af dig. Hvorfor har du ikke et bedre liv? Jeg sidder jo fandme og fucking laver det her tysklektier i modsætning til dig, der går til en vild party, mand. Altså, helt ærligt. Det tager sgu mindst 3 dage at lave det her, og du går bare til party, ligesom om du er. Ikke har andet at lave, mand. Du bliver sikkert sådan en narkoløb. Ærligt, du er så tosset. Hvem gider bruge en fredag aften? Nå ja, det gider du. På at lave lektier. Helt ærligt, sis. Har du ikke bedre at tage dig til, end at lave lektier? Fuck, du er en taber, sis, mand. Altså, helt ærligt, jeg er glad for. Jeg tager tiden for at lave mine lektier. Siger du, jeg er en taber? Det er sgu da fucking dig, der er en taber. Det er da ikke dig. Det er da mig, der er venner. Det er da ikke mig, der sidder en fredag aften og bruger sin tid på at lave lektier. Det var så en video om 2 søskende, der bare var totalt forskellige. Men altså, det er jo det gode her, at man har søskende. Altså, man ikke altid er ens, men det kan altid være der for en, fordi nogle gange så forstår de, hvis du har familieproblemer, så forstår de mere, end dine venner gør, fordi måske, hvis at de har jo oplevet, hvis du har problemer med forældre, så kan det jo være, at dine søskende også har haft problemer med forældrene på den samme måde. Så nogle gange er det godt at have det, og nogle gange kan de bare være mega belastende. Skriv en kommentar, tommel op, gør hvad du har lyst til. Så stil mig nogle spørgsmål, altså hvad du vil. Fantasien sætter grænser, så vi ses.